I forhold til opgave 7 konkurrentanalyse, der skulle jeg også placere mine 3 konkurrenter plus min egen butik ind i et positioneringskort. Og et positioneringskort, der er der en høj pris eller en lav pris, eller en lav kvalitet og en høj kvalitet. Og så skal man så se, altså formålet med den her, det er, at man kan se, hvordan de forskellige konkurrenter de ligger i forhold til ens egen butik. Og jeg har valgt i forhold til Bilka og Matas at tage et produkt fra hver butik, og i Matas der har jeg valgt at tage deres egen Matas stribe body lotion og en body lotion fra Bilka, mærket Vores. Fordi det er meget svært at lave et positioneringskort for alle Bilkas mærker og alle Matas mærker, fordi at der er så mange forskellige mærker, og nogle der har højere kvalitet og lavere kvalitet og forskellige priser osv. Så derfor så har jeg så valgt de 2 produkter der. Og umiddelbart så har jeg sat Bilka som en lav pris, og heller ikke den højeste kvalitet. Det ligger sådan i kvalitet, der er det sådan halv. Det er vist sådan lidt fra person til person, hvor meget man selv vil have ud af et produkt, og det er fint nok, men man kan sagtens forbedre kvalitet. Men altså ja, det er fint nok til den pris det har. Og Matas striber, den har jeg også valgt at lægge til en okay høj kvalitet egentlig, men stadig lav pris. Og det er det, som Matas også gerne vil med deres Matas striber, det er jo at give den her gode kvalitet til den lave pris, så de fleste af deres kunder de kan få muligheden for at købe nogle okay på gode produkter. Så har jeg skrevet BWH, og det er selvfølgelig på Beauty & Wellness Horsens. Og den har jeg valgt simpelthen at lægge i samme kvalitet som min egen butik, med en højere pris. Fordi at priserne for en behandling derinde, den ligger omkring 600-800 kroner. Og det synes jeg egentlig er meget dyrt. Men kvaliteten den er høj. Og min egen butik den ligger så samme sted. Men prisen er der med lavere. Fordi jeg vil også gerne give muligheden til folk, der gerne vil bruge økologiske produkter, som både er godt for miljøet og godt for en selv. Det vil jeg gerne give muligheden til nogle flere mennesker, derfor så vil jeg ikke sætte prisen lige så højt. Her med måske 500 kroner og ned. Altså hvor jeg tænker, at 500 kroner det skal være den højeste pris. Så ja, det var lige mit positioneringskort.